Hej, velkommen til den her video. I den her video er jeg på vej hjem. Så ja, og jeg har en hel masse, så jeg kalder den her pose. Fordi jeg har lige været til to fastelavnsfester. Så ja, og den jeg lige har været til, den er ikke færdig. Men jeg gik bare hjem, og jeg var sammen med den. Sammen med de begge to til med min moster, min kusine og min fætter. Så min mor og min lille søster var ikke med. Min mor på arbejde, og min lille søster hjemme hos min far. Så ja. Men jeg er bare på vej hjem, og jeg går her. Så ja. Og jeg vil gerne teste det her slik. Så det gør jeg, når jeg kommer hjem. Så ja. Og jeg har ikke været hjemme her med hele dag. Jeg tog afsted klokken halv ti, eller lidt mindre. Et eller andet med 9 minutter over et eller andet. Lige nærmest, da jeg var stået op, har jeg været afsted. Så ja. Men det er også, der også været sådan, jeg ved ikke, om man kan sige, glædelig fastelavn, eller sådan godt fastelavn. God fastelavn. Jeg ved ikke, hvad sådan noget hedder. Så ja. Så ja. Jeg skal bare hjem og så teste. Og det var meningen, jeg skulle være sammen med min ven i dag, hjemme hos mig. Men det blev ikke lige til noget. Så ja. Men jeg håber, vi kan være sammen i weekenden. Så ja, i næste weekend. Kun hvis jeg ikke skal noget. Jeg kan ikke huske, hvad jeg skal. Nu er jeg faktisk hjemme. Næsten hjemme. Ja. Kun til at sige, nu er jeg hjem. Jeg mener, næsten hjem. Og min mor er nok ikke kommet hjem endnu. Ja. Og jeg blev ikke kattedronning eller kattekon. Men jeg har stadig to chancer i morgen. Eller måske kun én, fordi jeg ved ikke, om jeg skal slå katten af tøren i skolen. Det ved jeg ikke, men det skal jeg til spejder i morgen, så ja. Men det er også fint nok, fordi sidste år blev jeg heller ikke noget. Så ja. Men det er også fint nok. Det er sjovt at slå kænder, synes jeg faktisk. Ja, men det der med at klæde ud og rasle og sådan, det gør jeg ikke med. Jeg skal overhovedet ikke klædes ud. Det er lige mig. Ja. Og jeg er her lige nu. Ja. Og ja. De hernede er der sådan nogle her karameller. Man altid prøver sådan i tønden. Men dem tester vi ikke. Eller jo, måske, men de er bare rigtig hårde og så mellem tænder. Og dem her er rigtig mange. Så hvis vi kan undgå ikke at teste. Ja, og så tester vi heller ikke slikkepinden. Det tester vi heller ikke. Ja, der var lige en bu. Der er lige nogen, der kører mig. Og jeg er en gammel, der kører mig. Og der bor også en hund derinde. Den er lidt hjemme. Det vil der bor en hund derinde. Så den der hund der, den kiggede på mig. En mand, jeg lavede en dans. Ja, og min mor ikke kommer hjem med. Og der er låst. Ja. Og lægger lige mit slik her. Håber jeg ikke, det falder ned. Så lige finde mine nøgler frem. Mine nøgler. Ej, nu skal jeg også tit. God kombi. Så ja. Og når jeg skal tit, jeg ved godt, det er nok lidt mærkeligt, jeg siger det. Men ja, det er nok ikke lige noget, jeg burde sige, men når jeg skal tit, så står jeg meget roligt. Så ja, I må lige ønske, hvis kameraet bevæger sig alt for meget. Så den skal jeg lige have mit slik. Og så er vi faktisk hjemme. Så er han faktisk hjemme igen. Så ja, og nu skal jeg bare teste. Nu skal jeg bare teste her. Og ja. Nu skal jeg passe til, undskyld, mine fingre kommer.
Nu skal jeg teste det her slik. Så jeg hænger lige min jakke ud, så jeg kommer ind. Så jeg hænger af på mine fødder. Sådan. Så tager jeg lige det. Og skal jeg faktisk lige. Ja. Og skal jeg også lige ud og tisse. Men der tager jeg selvfølgelig ikke lige her med, når jeg skal gå til. Det ville være rigtig mærkeligt. Så, og jeg har faktisk lavet lidt om på min skrivebord. Det ser sådan her ud nu. Jeg ved ikke, om I har set en video af, hvordan det så ud før. Men det ser bare sådan her ud nu. Jeg lavede om på det i går. Jeg sad og tænkte virkelig grundigt over, om jeg skal... Ups. Om jeg skulle... Undskyld min